Okay, tv-køkken, brød. Opskriften står i bogen. 2,5 liter vand, cirka 90 gram salt, 3 kg mel, som man kan blande lidt efter behov. Hvis man lader det koldhæve over natten, så passer det med cirka 1 pakke økologisk her. Vi prøver det hele i en gryde. 2,5 liter koldt vand. Det her er en pakke økologisk her, det er 40 gram. Det passer det til koldhæver. Hvis man varmhæver det, må man lige tilpasse mængden af gær. Og så 3 kg mel i alt. Jeg kan godt lide den her Manitoba her på det sidste. Blande den med almindelig hvedemel. Salten kommer i, efter der er kommet lidt mel i, ellers slår det gerne ihjel. Så kommer salten i, efter jeg lige har puttet de første 2 kg. Jeg har puttet alle ingredienserne i, og så skal det lige røres hurtigt sammen. Og med hurtigt mente jeg ikke sådan at røre hurtigt. Jeg mente, at det ikke skulle røres sådan ældes rigtigt. Det skal bare røres sammen til vandet og melet er blandet. Der kan vi vurdere, om der er nok vand i, eller om der skal mere vand i. Nu er det rørt hurtigt sammen, og jeg kan se, at der er alt for meget mel til vand. Det er en tykflydende blød. Det bliver aldrig godt brugt. Så nu kører jeg lige en hel del mere vand i. Hvor meget der skal i, det er altså ikke sådan en... det kommer an på, hvor melet og sådan noget, så det, man kan ikke lige skrive et fast mængde. Jeg prøver at røre lidt mere i, så viser jeg, hvordan man vurderer, om det passer. Det ser bedre ud nu. Jeg prøver lige at åbne, så kan vi efter, om det passer. Så ideen er, at hvis man lige tager en fugtig finger og lige kører igennem her, så skal det ligesom efterlade en streg, men den skal sådan samle sig om stregen. Så man skal kun lige kunne se sporet igen, så passer det nogenlunde i, hvor meget vand der er. Det ser meget fint ud det her. Så skal den bare ældes godt igennem. Hvis man tager fat i dejen nu, så er det ikke en dej, så er det... vi ser, hvad der sker, når vi ælder det godt igennem, og det skal virkelig have en vand. Så sådan her, når man ælder. Så det kører op langs med kanterne, er ikke rigtig sammenhængende. Vi begynder at se, hvor lang tid der går. Klokken er nu 20:37. Okay, der er gået 10 minutter lige godt og vel. Lad os lige gå ud og kigge til den. Den er ikke færdig endnu. Lad os lige kigge til den. Dejen er stadigvæk op langs siderne. Det betyder, at den temmelig sikkert ikke er færdig, men vi kan lige prøve at mærke, hvordan den ser ud, når vi lige tager fat i den nu. Før stop den fuldstændig, det gør den stadigvæk. Nu kunne jeg den. Før stop den fuldstændig, det gør den stadigvæk. Så vi prøver at bage brød af det her. Så klapper det sammen, klasker det sammen, og bliver kedeligt. Så vi giver den lige 10 minutter med. Den har nu rørt i cirka 20 minutter. Lad os gå og kigge til den igen. I kan se på maskinen, den begynder at hoppe lidt rundt. Det tyder på, at der begynder at ske noget. Den er stadigvæk ikke helt glat i kanten, så den mangler lidt nu. Vi kan lige tage fat i den og se, hvordan det går. Så vi nu tager fat i dejen her. Se, den hænger sådan bedre sammen nu, ikke? Nu minder det lidt om en dej. Men den knækker stadigvæk ret hurtigt. Så vi giver den lige 5 minutter med. Så vil vi også kunne se, når den er færdig, at den bliver helt glat op langs kanten og samlet. Det er muligt, at vi lige skal skrue lidt ned på hastigheden. Jeg har lige skruet lidt ned igen, fordi den ser ud som om den er nærmere. Nu har dejen en helt anden konsistens, end da vi startede. Den slipper kanten af skålen næsten helt. Vi kan muligvis godt lige bruge et minut mere, men det er ikke meget mere end det, vi skal bruge. Vi kan prøve at tage fat i dejen. Det er nemmest med våde fingre. Så har vi lige fat her. Nu bliver dejen rigtig. Nu bliver dejen rigtig sej. Så er det meningen, den ligesom skal kunne hænge sammen, selvom det er ret tyndt. Jeg stikker en finger igennem, så det tæller ikke. Godt lige tåle et par minutter mere.
Men ikke meget mere end det. Den kan se, at den har en helt anden konsistens, end da vi startede. Nu kan det her blive til et brød. Igen lidt par minutter mere. Okay, nu er med at være der. Der er gået 13 minutter, så der er gået cirka en halv time. Se, dejen er fint blank. Slipper fint. Hvis man tager fat i den, kan man hive den ret meget ud, før den begynder at slippe. Eller at knække. Det kan helst kunne blive meget, meget tyk, og det kan den også. Sådan der. Så skal den bare stå med noget folie over og ind i køleskabet.